Jeg har igen alle sammen. I dag vil vi vise et meget simpelt korttræk. Det hedder The Rising Card. Vi skal bare bruge et helt normalt dæk-kort her. I den anden der bruger jeg et bicycle kortdæk. Meget fedt kortdæk. Jeg har bare nogle kort her, en joke åbenbart. Og så en hel masse kort. Men prøv at se her. Det man starter med for at lave Rising Card, så siger man til publikum, at de skal vælge et kort. Lad os sige, at de vælger det her. En Sparknect i den anledning. Den er også sej. Så tager man så bunken. Så laver vi lige et cut her, for at gøre det mere dramatisk. Og så tager vi også jeres kort og lægger den cirka i midten. Det er nok cirka midten det her. Godt. Så tager vi selve der bicycle deck pakken og lægger alle kortene ned i pludselig. Og det er lige meget om jeg ser kortet. Eller om I gør, så må I bare finde på et eller andet. Så tager I deres kort og putter ned i bunken. Det er ikke så svært. Så er puttet ned i bunken. Så lukker vi den. Og nu er det her, det magisk kommer. Man kan lige give den et røst, eller lave lidt hulle på den. Og så siger man så til publikum, at de skal tage deres fingre og holde rigtig godt deres tommelfinger og pegefinger. Glemme alt, hvad de kan på selve kortene. Så tager jeg så og åbner kortene. Så siger jeg til dem, ved du, I skal fokusere rigtig så meget i hovedet kan på den der knæk på grund af, jo mere I fokuserer, jo nemmere bliver det for mig at kunne få den op, faktisk uden at røre dækket. Så når de fokuserer rigtig meget på kortet, så siger jeg sådan stille og roligt til dem, jeg har jer til at løsne jeres tommelfinger og pegefinger en lille smule, så man løsner dem en lille smule. Og så bliver det faktisk så nemt for mig, at jeg kan løfte jeres kort hele vejen, og så jeg faktisk kan få den en lille smule, jeg kan få den ud af bunken. Og se. Så røg kortet ud af bunken. Ret sejt, ikke? Nu vil jeg vise jer selve tricket til det her. Selve det her trick. Men det vil sige til jer, at man skal bruge en gimmick, hvis I ved, hvad det er. Og i den her anledning, så en gimmick her, det er... Jeg skal lige finde den. Jeg bruger de 2 jokers der på grund af dem bruger man aldrig så tit. Man prøver at kigge her. Det her, det bliver dagens gimmick. En elastik. Knæk elastik. Du tager simpelthen bare en elastik, knækker den, taper den lidt på bagsiden der. På det ene kort, så tænder du på ansigtet, så den kommer til at ligge sådan helt normal. Kort noget. Den kommer til at være helt normal. Så når jeg har gjort det, nu viser jeg selve korttrækket. Til det korttræk, jeg laver, der gør det der meget enkelt. Det er grund af de kort, jeg har. Hvis jeg lægger et helt bicycle deck kortpakke, så bliver det rigtig svært for mig at få kortet op. Jeg kan lige tage resten. Prøv at se, det bliver næsten umuligt for mig at kunne få kortet op, hvis jeg gjorde det. Men jeg har taget nogle kort fra. I kan også tage flere fra, I kan tage mindre fra, hvad der passer jer. Men når I har gjort det, så ligger I jeres gimmick her. Der ligger I nede i bunden. For det vil spektatorerne eller publikum aldrig nogensinde tage dem nede i bunden. Og så vender man bare om og siger, at de skal tage et kort. Så de tager et kort. Lad os sige, de tager... Og siger stadigvæk, de tager bare det der. Og så skal du sørge for, at når du gør det, så skal du stadigvæk holde den her med hovedet opad. Sådan at den her vej, så kortet det kommer ned på den måde. Men kortet skal i hvert fald blive den her vej. Så når du har gjort det, så siger du så, at deres kortpunkt, det skal have et cut. Fordi så cutter man lige og lægger de her gimmicken ind cirka midten. Og så siger man så til dem, at kortet det skal ind i midten. Men nu kommer det der lidt svært. Det gælder nemlig om at holde kortbunken væk fra selve publikum. Fordi som I kan se, så er der en lille revne her. Og det er faktisk elastikken er. Så I skal nok holde den lidt længere væk og prøve at få det skjult. Det tager tid at øve sig. Men nogle gange gør det, og nogle gange gør det ikke. Så putter den så ind i midten. Og grunden til, at jeg siger, at jeg bare lige putter den ind, så I kan se den, det er jo grund af, at hvis jeg bare lige gør sådan, at jeg trykker ned, så vil kortene, joker, de vil stikke ud i bunden. Så jeg siger altid på grund af, at man skal altid have noget hårdt at stille ned. Måske en plade eller et eller andet at stille ned mod. Hvor så de her kort, de rykker ud. Men jeg bruger altså den her. Og så lægger man dem så ned i, og så viser dem stadigvæk, at siger til at hvis I kommer til at se den, eller de siger, hey, du har set kortet, så siger du bare til dem, jamen, det er lige meget. Så lægger du så kortet ind, og det er nok lidt hårdt at presse i, og du skal huske at presse ned, og så holde på fingeren her, så lukker den. Hvis du ikke gør, så vil den jo bare skyde sig selv op. Men så lukker man den ind igen, og så er det her, man siger til dem, man holder fingeren på, siger, nu lukker vi for selve kortdækket, og så kan du sige alt muligt, hallo. Og så siger vi for eksempel, nu vil jeg have dig til at holde rigtig hårdt på fingeren her. Eller på kortet. Her hvor jeg holder mine fingre. Og så tager I det her op og presser ned en ekstra gang for at kortet. I skal lige se, at kortet ikke er her. Så åbner I og holder dem og siger, at de skal strække armene for eksempel. De skal strække armene og holde dem lidt op i luften, så de ikke kan se kortet og revnen her.
Hvis I kigger, så kan I faktisk se kort af revnen. Men så holder de dem sådan, og så siger du til dem, nu have dig til at fokusere på de kort, din råd 10, tror jeg det var. Og så, mens du gør det, så sig til dem, at de skal løsne deres fingre. Eller deres fingre. Og så kan du faktisk stå sådan her rundt omkring, og gøre sådan, alt muligt halløjse. Mens de løsner deres herring, og så kommer kortet faktisk op af bunken. Faktisk uden du rører på. Meget sejt trick. Håber I kan lide det. Husk at lide videoen her og skriv til mig og sådan noget. Og jeg har også en ting til jer. Hvis I gerne vil have sådan nogle contests og sådan noget, hvor man kan vinde præmie, så skriv lige til mig. Okay? Fordi når jeg har sagt, at hvis jeg kommer op på 100 subscribere, så vil jeg lave en contest til jer, hvor I kan vinde nogle rigtig, rigtig fede præmier. Så håber vi ses en anden gang. Vi ses.